Superliga runde 4 er afsluttet. Jeg vil nu gå igennem alle de forskellige kampe, og vi ligger bare ud med det samme med FC Midtjylland imod Vejle Boldklub. Den her kamp, der havde Vejle faktisk en del chancer. 0 point i de første tre kampe, men de kunne altså ikke stå imod FC Midtjylland, og de ender med at vinde 2-0 FC Midtjylland over Vejle Boldklub, og derfor har Vejle 0 point efter de første fire kampe. Og FC Midtjylland, de har ikke tabt den kamp endnu, men de har også spillet 2 uafgjort, og derfor har de 8 point. Vi går videre til den næste kamp, og det er FC Nordsjælland imod Lyngby. FC Nordsjælland, de kommer foran 1-0 i den her kamp, og så tænker man, okay, den her, den kommer de til at køre stille og roligt hjem. Men nej, det sker ikke, for Amon han scorer til 1-1, og FC Nordsjælland, de formår altså ikke at score yderligere i kampen, og derfor så ender den altså 1-1. Videre til den næste kamp, Randers FC imod Silkeborg. Randers, de havde 7 point efter de første tre kampe, og fået en god start. Og Silkeborg, de havde 6 point, for de havde også tabt en kamp. Men det ender altså med, at det er Silkeborg, der tager til Randers, og så vinder de 2-0 over Randers. Bum. Og derfor så har Silkeborg altså 9 point efter de første 4 kampe, og Randers, de er stadig rigtig godt med for dem 7 point i de første 4 kampe. Videre til Brøndby IF imod AGF, og jeg var inde og se den her kamp. Først og fremmest, AGF-fansene, de gav den gas. Brøndby IF-fansene, de gav den max gas. Der var rigtig god stemning inde på stadion. Over 20.000 tilskuere til det her opgør. Et rigtig fint søndagskamp, 16-0-0. Men Brøndby, de er altså rigtig godt med, og er bedst i første halvleg, hvis det står til mig. Og også bedst i starten af anden halvleg. Men så kommer AGF, altså ligger en form for pres, og bliver ved med at angribe Brøndby stille og roligt. Og så ender det altså med, at de scorer på et hjørnespark, hvor Patrick Mortensen, han hætter den ind i netmaskerne. Sean Kleiber, han kommer ikke op til den først. Og man sidder lidt med en fornemmelse, hvad skete der lige der? Men AGF, de havde altså presset rigtig godt på, og jeg vil ikke sige, at det var meget ufortjent. Det synes jeg ikke, man kan tillade sig at sige. Jeg synes, det var en rigtig lige kamp, og Brøndby, de formår altså ikke at score yderligere i det her opgør, og derfor så ender den 1-0 til AGF, selvom Brøndby havde nogle store chancer til sidst i opgøret. Og derfor så har både Brøndby og AGF 7 point efter de første 4 kampe. Videre til den næste kamp. Sønderjyske mod FC København, offsidernes kamp, der er blevet scoret 6 mål af FC København. Men 4 af dem var offside. Der var 2 af dem, der galte, og derfor så vinder FCK fortjent. Jeg er ligeglad med, hvad folk siger. FCK, de vandt den her kamp fortjent over Sønderjyske. Sådan er det bare. Sønderjyske havde også et par muligheder, men FCK, de var bare bedre spillende. Og derfor så er det FCK, som ligger i toppen, vel at mærke, efter 4 runder i suppen. Og Sønderjyske, de er altså helt i bunden. Så har vi det sidste opgør, Viborg mod AaB, og den her kamp bølgede frem og tilbage. Og jeg vil bare gå lige til sagen. Mathias Jørgensen, han scorer til 3-2 for AaB, og så vinder AaB kampen 3-2 i Viborg. Og så er AaB altså rigtig fint med 6 point i de første 4 kampe. Der var ikke særlig mange, der gav dem nogen chancer. Nu er sæsonen selvfølgelig også først lige begyndt. De har faktisk fået en fin start, og Viborg, de har fået en rigtig dårlig start med 1 point i de første 4 kampe. Og det er 1 point vigtigt mod Brøndby IF. Fun fact. Det var altså rundens opgør, det her. Jeg lægger bare videoen op. Jeg vil bare gerne sige til jer, tusind tak, fordi I følger med. Og dagens spørgsmål i den her video, ja, det er altså, vil I gerne have, at jeg laver en optakt til FC Københavns kamp imod FC Barnik Ostrava, Silkeborgs kamp imod Gent og Brøndby IFs kamp imod Legia Warszawa. De her 3 sidste europæiske opgør i 3. kvalifikationsrunde. Så skriv det i kommentarfeltet, like den her video og husk at abonnere til Suppebold på YouTube. Vi har rundet 535 abonnenter her på YouTube. Det spiller bare. Tusind tak for det. Tak fordi du følger med og er aktiv. Vi ses.